Der er ikke nogen... GOG TV præsenteres i samarbejde med Føtex Svendborg. Der er ikke nogen tvivl om, at klubben den fylder rigtig meget i mit hjerte, og den har udviklet et stort gult hjerte for mig. Så det, der er ikke nogen tvivl om, at det er et sted, som jeg rigtig gerne vil spille, og jeg er super glad for, at vi har blevet enige om en 2-årig kontraktforlængelse, hvor at jeg føler, at jeg kan blive ved med at udvikle mig selv som spiller, samtidig med, at jeg kan bidrage med at udvikle alle de her unge talenter, som vi har gået med nede i Gudme. Så alt i alt så er jeg meget, meget, meget tilfreds. Lasse vil i den kontraktperiode runde 10 sæsoner i GOG, og han har været med helt ned fra 2. division, og det er fantastisk at sådan en som Lasse med den rutine, han bidrager med til holdet, og det han også bidrager med inde på banen. Og i samspillet med de unge, og i forhold til at have den der binding mellem unge og gammel, der er det dejligt, at vi har fået Kronborg med i yderligere 2 år. Der er ikke nogen tvivl om, at det vigtige med Lasses forlængelse er jo kontinuitet. Der er ikke nogen hemmelighed, at vi mister en relativt stor gruppe efter den her sæson, og i den sammenhæng så er det selvfølgelig rigtig væsentligt for os, at vi kan holde en stamme omkring de andre, så der er Kronborg selvfølgelig 0.